Nu skal I møde Linus. Linus er en kanin, som har skidt helt vildt meget. What? Nå, okay. Prøv her. Da jeg gjorde det der i Skive, ikke? Ingen reaktion. Har I spist 8? Nej, Linus her er en dværgvædder. Det er han. Hvem kan bakke mig op i det her? Det er en vædder. Sådan! Bum! Dansk Knæverforening er samlet op. Hold kæft, hvor var der mange af jer, mand. Især derovre, der var lige en 16 stykker, der vidste det. Normalt så spørger jeg, så er der sådan en enkelt, der siger, det har jeg hørt en gang i formning. Mener du ikke biologi? Nå ja. Men det er det, man ikke ved, ikke også? Det er rigtigt. Eller det tror jeg. Og det er det ikke hovedsageligt, fordi nu må I bakke mig op. Nu kigger jeg på jer som Dansk Knæverforening. Og det er... Hvad så må du hen? Rolig. Sid lige her. Sådan der. Og sov. Vågn. Sov. Og det er fordi, at den har hængeører, ikke også? Så er den vædder. Er det ikke korrekt? Google. Fordi hvis den har stridtører, så er det en kanin. Ikke? Okay. Den kan godt parodiere en kanin. Den kan godt parodiere halv vædder, halv kanin. Men det bedste, den kan, det er flyvevædder. Hvad sker der her? Er det normalt? Kigger jeg op på Knæverforeningen igen. Skal den det? På vores sted, at I ikke kunne se kaninen, når jeg bare producerede hår. I ikke allergiker eller noget? Er I det? Nå, for helvede. Men... det virker pis godt. Ja, det var lavet. Det er Daryl Fitski. Linus, okay, hvad laver du nu? Okay, sit. Dygtig. Linus er ikke også... Linus her, han er venligst udlånt af en pige, som hedder Astrid. Og Astrid, hun går på Solbakken fritidsklub i Ballerup. Og det er fandme sødt. Altså, hun passer på den her kanin. Vædder. Som om det var hendes anderledes spædbarn. Det er virkelig, virkelig sødt. Det er hver dag, så løber hun fra skole hen til fritidsklubben, og så giver hun den frisk vand, og hun giver den gulerødder, og hun nusser med den. Og det er rigtig meget at gøre med, at Astrid ikke har nogen venner overhovedet. Hun er mega irriterende, det er hun altså. Men man skal være sød nok til at låne os den her kanin her. Og kaninen her skal ned i boksen her, og så nu er jeg hils på Linus, nu skal I møde Bjarne. Se, nu sker der noget! Nu er det ikke bare ruder 10 mere! Nu er det ikke bare et spillekort! Nu er det et sødt dyr, der havde et liv! Den var nuttet, og så whacker den! Selvfølgelig har jeg ikke lige whacket Linus for helvede. Linus, han kom heroverfra. Så blev han placeret der. Så forsvandt han derfra. Og så teleporterede han sig, hvis det er et verbum, tilbage til, hvor han kom fra. Og blev til Ernas. Nej, jeg ved godt, hvad I sidder og tænker. I sidder og tænker, er det der blå bord ikke en lille smule tykt i det? Lur mig, om Linus ikke har det ganske udmærket i det bord, så må du købe også vibrere en lille smule.
Må ikke, han har det ganske udmærket. Og jo, han har det fint. Han sidder hernede og kigger og siger lige hej. Hold da kæft. Jan? Vi skal bruge noget gaffatape, tror jeg. Ja, den der papkasse er gået helt i stykker. Nå, det er selvfølgelig...